Og når du har været alle trinene igennem, så skulle du altså gerne være knivskarp til at lave lumbalpunktur. Inden vi går videre, så skal vi lige have afklaret, hvad en lumbalpunktur egentlig er. Vi skal huske, at cerebrospinalvæsken hos en rask person, den fordeler sig i subarachnoidalrummet, over hjernens overflade og helt ned langs omkring medulla spinalis i hele dens forløb. Vi bruger derefter en speciel nål til at stikke ind i subarachnoidalrummet i rygmarvskanalen hernede i lænderegionen på patienten, for at tappe noget af den her cerebrospinalvæske og undersøge den. Når jeg holder gribeknappen inde omkring patientens sider, så kan jeg få lov at køre hænderne op og ned på siderne af patienten. Så ved jeg så, at når jeg ikke kan få mine hænder længere ned, så her der er jeg fingeren oven på en torntap, og fordi det var linjen imellem mine to tommelfingre, så ved jeg, at det er torntappen på L4. Så kan jeg vælge at lave indstikket oven for L4-niveau, det vil sige i rummet mellem L3 og L4 lige her, eller jeg kan vælge at køre fingeren under L4-niveau og ramme ind her mellem L4 og L5. Så til at starte med vil jeg gerne lige markere her mellem L4 og L5, så tager jeg fat med kuglepinden her, og så markerer jeg lige under der, hvor jeg gerne vil stikke senere. Så sådan der. Og så kunne jeg godt lige tænke mig at lave et backup-markering, hvis nu det går galt her mellem L4 og L5. Så der går jeg lige oven for L4 omkring her, og laver en markering der. Du må huske, at når du har fået de sterile handsker på, så må dine hænder kun røre det sterile bord og de sterile objekter. Når du har gjort det her, så kan du trykke på knappen næste over på kontrolpanelet, og så går vi videre til næste trin. Skumpind her, dyppe ned i væsken, og så gør man faktisk bare det samme forfra. Så starter vi sit primære indstiksted, og så bevæger man sig ud i en spiral indefra ud. Og det er altså vigtigt, at man husker at afspritte 2 gange på patientens lænd her. Sådan der. Så er det din tur. Når man synes, man har placeret det korrekt, så skal det simpelthen bare foldes ud. Så man tager fat i den ene side af afklædningsstykket og trækker ud til siden. Sådan der. Og den anden side. Lidocain ud, som vi bruger til lokalbedøvelse. Sådan der. Så skal vi udskifte optrækningskanylen, den tager vi af her engang, og lige smider ud i skraldespanden. Og så skal vi have vores lidt mindre indsprøjtningskanyle på her. Sådan der. Så har vi klargjort 5 ml lidocain til at lokalbedøve patienten. Og hvor lokalbedøver vi? Jo, men vi havde vores primære indstikssted lige her, der har vi markeret, og vi vil gerne stikke lumbalnålen ind lige over indstikstedet, når vi kommer senere. Så derfor så er det altså samme sted, vi skal lokalbedøve patienten. Så jeg tager min kanyle her, og så stikker jeg ind lige over markeringsstedet. Og jeg har en let kranial vinkel. Så der er kommet ind i huden og underhuden, så aspirerer man lige en lille smule, og så lægger man et større depot her i underhuden. Sådan der. Så fører man bare langsomt nålen lidt længere ind, aspirerer, og skubber mere lidocain ind. Lidt længere ind, aspirerer, og skubber mere ind. Lidt længere ind, aspirerer, og skubber længere ind. Godt, så er det din tur. Du skal prøve at trække 5 ml lidocain op i din sprøjte, og så skal du sprøjte det ind i området, hvor du har lavet dine markeringer på patienten. Prøv lige at mærke efter i de her vibrationer i hænderne, som skal forestille at efterligne den her modstand fra anatomien, du vil mærke i den virkelige verden, når du stikker nålen igennem de her forskellige anatomiske strukturer. Og husk nu, du kan også bruge knappen herover til lige at få et indblik ind i patientens anatomi, og følge med i undervejs, hvad er det egentlig for nogle strukturer, jeg sidder og stikker i nu her. Vores introducer, den har et spidst skæv, og der skal man sørge for, at den flade del af skævet, altså spidskanylen her, den skal vende kranialt mod patientens hoved. Så der skal man lige kigge op og se, hvordan nålen den vender, og sørge for, at den flade del af skævet, den vender kranialt. Det gør den sådan her. Når man så fører sin introducer ind, så laver vi indstikket lige ovenover vores markering her, og man skal sørge for at lave indstikket med en let kranial vinkling. Så vi prøver at lave indstikket her engang. Sådan der. Introduceren den må ikke komme for langt ind, da den ikke må komme helt ind og perforere dura. Så man skal begynde at stoppe med at skubbe introduceren ind, når man begynder at mærke modstanden fra ligamentum flavum. Og det vil I mærke på sådan en middelhøj vibration, fordi det har sådan en middelhøj modstand, når man rammer den i den virkelige verden. Man kan dog typisk skubbe introduceren helt i bund, eller næsten helt i bund, uden at ramme dura, da nålen på introduceren er del kortere end nålen på lumbalpunkturnålen herover. Men når vi har fået introduceren på plads, og jeg kan jo lige prøve at vise jer, hvordan den sidder inde i patienten, vil lige bruge min knap her til at kigge ind i anatomien. Hvis I prøver at komme tættere på en gang, så kan I prøve at kigge med her. Så her der har jeg altså fået introduceren ind mellem 2 torntappe, og fået den et godt stykke ind, men ikke helt så langt ind, så jeg er inde og perforerer dura. Så her der ligger den altså godt, og jeg er meget tilfreds med placeringen. Og så en længere smør fra mig af. Nu er det din tur til at prøve. Men inden du går i gang, så vil jeg lige fremhæve 3 vigtige fokuspunkter for dig. 1. Du starter med at indføre introduceren med en let kranial vinkling. 2. Hvis du med introduceren mærker modstand fra en knogle, så skal du trække tilbage og ændre din vinkel og prøve at føre den ind igen. Samtidig så skal du, hvis du begynder at mærke modstand fra ligamentum flavum, durmater, stoppe med at skubbe introduceren længere ind, for så har du fået den langt nok ind. Punkt 3. Når du skal have lumbalpunkturen ind, så skal du stikke den igennem introduceren
Og når du penetrerer dura, så vil det føles som sådan en pludselig reducering af modstand fra nålen. Det vil sige, at dine hænder stopper med at vibrere, når du befinder dig inde i subarachnoidalrummet, i det der ikke er noget modstand fra nålen derinde. Og husk nu, undervejs, der kan du altid snyde lidt ved lige at klikke på din knap herover til siden, så du kan få et indblik ind i din patients anatomi og finde ud af, hvor langt du egentlig har nålen inde, og hvad nålen egentlig sidder i.